Vi skal have uddelt præmien for årets hængst 2018. Han er 12 år gammel og stadig en af de mest benyttede hængste i Europa. Han er enormt typefast, han har et overlegent interiør, og så har han fremragende grundgangarter. Egenskaber han med stor sikkerhed giver videre til sit afkom. Han markerer sig verden over som en rigtig stempelhingst, der med stor genkendelighed sætter et i øjenfaldende kvalitetsmærke på alle sine afkom. Der er ingen tvivl om, at han er en af de hingste, der altid har haft og altid vil have avlernes opmærksomhed og interesse. Han er indtil videre far til mere end 400 afkom alene i Danmark, og han har overlegen vinder af 70-dages materialprøven i Slikau i 2009 med et samlet dressurbetonet resultat på 155 point. Han har vundet det tyske bundeschampionat i Warendorf i 2011, og han er på nuværende tidspunkt far til mere end 60 kårede sønner samt et utal af højt præmierede døtre på europæisk niveau. I 2017 blev han elitehingst i dansk varmblod. Desuden har han gennem flere år befundet sig i den absolute top af såvel det danske som det tyske dressurindeks. Årets hingst, Stallion of the Year 2018, er avlsmatadoren og elitehingsten Fürstenball. Han nemlig en fornem guldmedalje til henholdsvis J.J. Philippa og Filuka S. Også i ungehestechampionatet har Fürstenball været repræsenteret på fornemmeste vis, og indtil videre med 6 forskellige afkom. Af disse har flere været helt i toppen, og blandt andre kan nævnes First Ballerina Macol, Tørvesletens 50-50, samt Highline Stansia, og sidst i dag har vi jo altså også haft nummer 2 i ungehestechampionatet. Om Highline Stansia kan vi jo videre sige, at det er en hop, som har været med helt i toppen af UVM de sidste par år. På nuværende tidspunkt er Fürstenball far til 13 B-heste og 2 A-heste i dressur, og der vil helt sikkert følge flere. Han er stadig helt på toppen avlsmæssigt, og det er der slet ingen tvivl om. Vi håber at have glæde af ham mange år endnu. Elitehingsten og nu årets hingst 2018 Fürstenball er ganske enkelt skabt som stjerne. Som det synlige bevis for titlen årets hingst 2018, overrækker Dansk Varmblods formand Jan Pedersen statuetten, der er skænket af forbundets tidligere formand Peter Hostrup Pedersen. Vi håber, at I alle med tilknytning til Fürstenball vil glæde jer over statuettens ubetyngede symbol for præstationen, og endvidere følger et unikt billede af hingsten malet af Thomas Bach, og hjertelig tillykke. So this year's Stallion of the Year is Fürstenball, and congratulations goes to Lune Bue Henriksen and Paul Schockermüller, the owners, who will also receive a statuette. Ja, kæmpe tillykke her til Lune Bue Henriksen for denne flotte hæder til elitehingsten Fürstenball. Vi vender nu tilbage til hold 2, som vi tidligere så præsenteret under rytter.